Hej alle sammen, velkommen til den her video, og velkommen til min kanal. Jeg holder nu ude ved Magnaglød ude i stalden, og jeg har tænkt mig, at jeg i dag vil tage jer med. Lige opdatere jer på, hvordan det går med hende, vise jer, hvad jeg laver. Jeg skal ride hende i dag, og jeg får smed for første gang her i eftermiddag. Men jeg tænkte, at jeg lige vil tage jer lidt med, så I kan se, hvad der er sket med hende. Det første stykke tid, der har jeg mest lanceret hende. Jeg har blevet ret inspireret af at følge en, der hedder Ditte Sommer, som jeg synes har været virkelig kreativ i forhold til at kunne finde på en ny måde at træne hendes hest på. Ditte Sommer har også 2 islændere og er mest kendt inden for islænderverdenen, men jeg tænker, at det godt kunne være en metode, man kunne bruge på alle hesteracer. Ditte har fundet en måde at træne sin hest på, styrke sin hest på, som ikke bare er den almindelige ridning og de almindelige øvelser, man laver. Og jeg har kendt Ditte i en del år efterhånden, og har snakket med hende i en del år. Men jeg synes virkelig, jeg er virkelig inspireret og virkelig imponeret af hendes kreativitet og hendes måde at træne hestene på. Jeg skal til et kursus med hende den 3. april, hvor jeg også tænker at filme, og hvor jeg også vil snakke lidt med Ditte i den video, jeg laver, omkring hvordan hun fik ideen, og sådan lidt generelt om hende. Men nok om det. Det var egentlig lidt fremtidsnød, men jeg vil tage jer med ind i stalden og med, så I kan følge med i, hvad det er, at der er sket med Magnaglød. Så følg med. Jeg tænkte lige, at jeg lige vil vise lidt af stalden, hvor Magna går. Jeg kalder hende altså Magna, fordi det er lidt lettere. Men der er sådan en masse folde her. Hele vejen ned og så rundt her. De er ikke så store, men der går heller ikke særlig mange heste. Vi har 2, der går alene lige pt, da den ene lige er flyttet ind, og ellers så går de. Vi har en større fold, hvor de går 4, eller så går de 2. 2 folde, hvor de går 4, eller så går de 2. Så, men Magna, hun er kommet herned. De har lige fået middagsfrap, så de går lige og spiser alle sammen. Og hun er lige her. Hej, skat. Og hun går sammen med hende her, der hedder Esme. Og de 2, de er simpelthen blevet så gode venner sammen. Og det er så fedt. Det er virkelig, virkelig fedt, fordi man aner aldrig, hvordan de vil reagere, når de kommer ind til nogle nye heste. Men de her 2, de har altså bare fundet hinanden. Så det er vitterligt dejligt. Ja, det er virkelig, virkelig dejligt.
det var meningen, at vi skulle have været ude at ride. Men jeg ved ikke, om det var held i uheld, eller hvad det var. Men hun har simpelthen tabt en sko. Så nu er vi lige ude og gå rundt om foldene for første gang. Og hun har ikke prøvet det før overhovedet. Og der er sådan mange huse, der ligger sådan denne her vej rundt. Hele vejen. Parcelhuse. Så det er lidt farligt, synes hun. Men hun tager det så fint. Ja, hun gør. Ikke, Magna? Prøver vi at gå lidt. Men altså, det er jo meget godt, heldigvis, at skal jeg også lige være lidt ops på hende, fordi hun synes godt nok, det hele er meget farligt. Jeg tror faktisk, vi er der, hvor jeg tror, at vi vender om i stedet for. Fordi jeg kan mærke på hende, at hun ikke lige synes. Og jeg kan se, at det begynder snart at regne. Så vi gider ikke ind ud i en kæmpe by her. Så vi går hjem af. Men så kom vi der lige ud og kiggede på lidt miljø uden for matriklen, så at sige. De har sådan et spor hele vejen rundt om foldene, som man kan bruge. Man kan ride rundt på. Genialt. Så nu går vi tilbage igen. Vi har kun lige været ude sådan 10 minutter. Men jeg tænker, det er fint for hende, når hun ikke heller. Så det er farligt. Så vi er ude og gå en tur. I stedet for, jeg skulle have reddet. Typisk. Så sådan er det. Jeg fik desværre ikke lige filmet så meget om, da smeden, når det var her. Jeg havde lidt travlt med lige at stå ved Magnaglød, fordi at hun jo ikke har prøvet at få sko på. Det er faktisk først kun anden gang, at hun prøvede det, så det var lidt vigtigt, at jeg lige stod ved hende og hjalp lidt med at, hvad kan man sige, fjerne fokus fra smeden til noget andet og sådan nogle ting, så hun sådan lidt bedre kunne være i det. Men det gik okay. Hun er stadig ung og skal lære det. Planen er nu, at jeg godt kunne tænke mig at tage jer med over, hvor jeg træner hende. Jeg har lidt planer om, at jeg lancerer hende i dag. Som jeg sagde tidligere i videoen, så skal vi jo til kursus her den 3. april med en, der hedder Ditte Sommer. Mega dygtig. Og derfor tænkte jeg også, at jeg skærer lige gulerødder. Jeg bruger gulerødder som godbidder, i stedet for at købe. For det første synes jeg, det er lidt billigere, men for det andet, så lærte jeg, da jeg havde Kilian, der havde mavesår, at gulerødder faktisk var rigtig gode til at forebygge mavesår. De er med til at lægge en hinde på mavesækken, så den arbejder, eller det er i hvert fald til at modarbejde den her syre, som de får ned i maven. Så jeg står lige og skærer nogle godbidder. Men jeg tænkte lige, at jeg træner hende egentlig lidt. Jeg kan godt lide at longere. Jeg kan godt lide at arbejde med hesten i longe også. Så det er også derfor, at jeg tænker, at det er ret interessant, og det bliver ret interessant at komme på kursus med Ditte, som jo arbejder med hesten i longe. Jeg har egentlig altid brugt longen, og det er rigtig, rigtig mange år siden, jeg har brugt indspænding. Jeg tror faktisk ikke rigtigt, jeg har brugt indspænding med jazz. Jeg brugte en del kapsul, for ligesom at hjælpe ham til at bøje lidt i nakken. Stille sig lidt. Men ellers så bruger jeg faktisk aldrig generelt, har jeg aldrig brugt indspænding. Jeg har det lidt det samme standpunkt som Ditte, at hesten selv skal kunne styrke sig igennem arbejdet i longen, uden at blive trukket ind. Og så vil jeg hellere bruge god tid på, at hesten bliver stærk naturligt, frem for at man tvinger den ind, så at sige.
Så jeg er rigtig stor fan af det der med at, hvad kan man sige, træne hesten løs og arbejde naturligt med den i stedet for. Men jeg tager jer med over.
Det er så fedt med Emma. Så er vi på vej ud på folden igen. Så er vi færdige med dagens træning. Og jeg synes faktisk, at hun havde lige en enkelt gang, hvor jeg tror lige i starten, hun havde lidt krudt, hun skulle af med. Hvor der lige var godt gang i den. Men altså, hun er jo stadig ung. Så jeg synes, hun gør det helt vildt godt. Og hun er sjov at arbejde med. Hun er virkelig sjov at arbejde med. Selvom hun ikke kan så meget endnu. Men det skal hun nok lære. Var det hårdt, Magna? Jeg tror, hun synes. Øj, S med... Jeg er lige sød. Så. Hun ved godt, at jeg lige har lidt gulerødder tilbage. Ja. Så. Det er godt. Tak for i dag, skat. Nå, nu vil jeg lige ordne det sidste inde i stalden, og så er jeg også på vej hjem. Men det var alt for denne her video. Jeg håber, at du vil gå ind og like og subscribe. Det vil jeg blive rigtig glad for. Hvis der er noget du var nysgerrig på, noget du ikke kunne forstå, eller generelt bare har nogle spørgsmål, eller nogle gode råd til, hvad jeg kan lave videoer om, så må du meget gerne skrive det ned i kommentaren. Men have det godt, til vi ses igen. Hej.